som hed Juletestamentet. Og det, jeg personligt husker allerbedst fra den julekalender, det er Kåre Bjerghøs vidunderligt smukke sang, som I måske kender bedst i en version med Caroline Henderson. Her får vi den i vores akafella-version i et arrangement af Philip Faber. Vil du være min i nat? Ja. Selvom vejen hjælper, ja,